10.000 kubikmeter radioaktivt affald var til overs, da en af reaktorerne på Forskningscenter Risø blev lukket. Og hvor gør man så af det? Bornholm, Kerteminde, Lolland, Struer og Skive har alle en ting til fælles. De er i spil som depotrum. Men ingen af de her fem kommuner er interesseret i at have atomaffald begravet lige i deres kommune. Flere politikere vil have affaldet sendt til udlandet, mens andre vil beholde det i Danmark. Over 50.000 borgere har protesteret skriftligt. 12.000 af underskrifterne kommer fra Skive. Og det er netop der, vores næste reportage begynder. Staten har valgt idrætspladsen på en lille skole i en landsby som det næste sted, der skal bores. Beboerne er gået i stilling. Det er jo svært at sætte ord på, for det er jo vanvittigt. Ingen i dette land vil have Risøs lavradioaktive affald, selvom det bliver indkapslet forsvarligt. Provinsen har protesteret højlydt, men forleden dyssede ministeriet sagen ned ved at sige, at man vil undersøge, om affaldet kan blive sendt til udlandet. Der ligger en meget mere forsvarlig løsning i samarbejde med udlandet. Det kunne være Sverige, det kunne være Tyskland, det kunne være andre. Så synes jeg personligt ikke, at det er forkert. Det er sådan lidt at skifte det over til nogle andre, er det ikke det? Nej, det gør vi på andre miljøområder også. Jeg synes, det er fornuftigt, at man kan. Det gør det ikke bedre. Jo, jeg synes, det er vigtigt, at man... Vi skal vel tage vores eget skrald, skal vi ikke det? Nej, ikke. Jeg synes, at en global løsning er den bedste mulige løsning globalt set. Det må være den rigtige løsning. I Skive synes man, det er underligt, at der bores, når der nu er peget på en eksportløsning. Du ved godt, det er på idrætspladsen af en skole, ikke? Jamen, der blev lavet grundige undersøgelser de steder i landet, hvor man kan sige, de sidste 10 års undersøgelser har vist, at det er de bedst egnede 6 steder i Danmark. Der undersøger man så videre for at finde det bedst egnede sted, imens eksportsporet kører. Sagen bygger på følelser mere end på facts, så meget erkender Skives første mand. Vi vil vækste, vi vil udvikle, vi vil gøre vores egen god at bo på og leve i, hvor at vi bruger for eksempel en kampagne, der hedder Rent Liv. På alle felter. Det er fødevarer, det er naturen, det er menneskeliv, det er foreningsliv. Det kombinerer vi i rent liv. Det er så uforeneligt med det projekt, man har gang i, at man kunne finde på at grave noget atomaffald ned i jorden hos os. Prøveboringen til et atomaffaldsdepot i Hvidbjerg begynder i morgen.